Vi er i Clearland Wildlife Nationalpark, og Mountain er kommet på arbejde. Der bliver både fodret ænder og kænguruer her, både til højre og venstre. Det holdt ellers lige hårdt med at finde nogen, der var tamme nok til, at de ville spise af hånden. Og i baggrunden kan man have papegøjer og magpies. Og der er flere kænguruer her. Gum trees i baggrunden. Og det er det hele tiden ret fantastisk. Smuk dag. Kold dag i Australien. Her midten af juli, deres vinter. 12-13 grader. Ja, så er der mere tilbage, Magnus. Er de søde? Er de søde? Kilder det, når de spiser af hånden? Nå, er den kær. Nå. Se, nu er det. Ja, den er fin.